IND. Endnu en genistreg fra Black Eyed Peas. I was tempted. Now I have a secret. See my secret at tempsider.com. Køber du briller i profiloptik, får du altid noget ekstra oveni. Lige nu får du et par ekstra solglas i din egen styrke med i købet. Også hvis du bruger flere styrkeglas. Værdi helt op til 1598 kroner. Kom ind i profiloptik og lad os gøre noget ekstra for dig. Vi ses i profiloptik. Cirka 40% af mine patienter lider af isninger i tænderne. Isninger bliver ofte udløst af kulde, varme, surt og sødt. Behandler man ikke isninger i tænderne, vil der ofte ske det, at patienterne lader være med at børste på tanden i det område, og der kan komme huller og paradentose. Jeg har anbefalet Sensodyne gennem mange år af den årsag, at jeg ved, at de virker. Sensodyne giver de fordele, som man må ønske af en moderne tandpasta. Patienterne bliver meget overrasket over, at løsningen er tænkt. Onsdag aften handler om kærlighed. Men først skal den findes. Jeg synes, du er lige op. Så skal den plejes. Vi taler om tårer og nok på nippet til nærmest at besvime. Hold da kæft. Nej, hvor er det flot. Og så kan frugten høstes. I'm pregnant with twins. Now that the celebration's over, any questions? Aren't you gonna be like the world's oldest mom? Glæden er til at overse i Desperate. Men det er den til gengæld ikke i dagens mand og i han, hun og haven. Der er kærlighed i luften. I aften her på TV2.